KLE 500, det navn har vi i hvert fald hørt. Selvom snart 20 år siden, så den sidste model, så har Kawasaki reintroduceret den her til 2026, og vi står med Eikma med et helt nyt eksemplar. Så nyt, at vi faktisk ikke engang har alle data, fordi at homologeringsprocessen, altså EU-typeprocessen, er endnu ikke helt i mål, så vi mangler nogle enkelte data som vægt og effekt på motoren. Men hvis vi starter med motoren, så ved vi i hvert fald, at den er bygget op omkring Kawasaki's 500-serie motor, som helt præcis er på 451 kubik og med 2 cylindre. Motoren i den her kender vi ikke umiddelbart udenfor endnu, men vi må gætte på, at den ligger her et sted omkring midt i 40'erne, som de øvrige 500-serier gør, og så tunet mere til offroad. Hvis vi starter foran, så har vi 300 mm bremseskiver, så stoppekraft er der helt sikkert nok af. Vi har en Cariaba 43 mm upside down forgaffel og 220 mm fjedervandring. Til at holde styr på forenden, særligt når vi kører i terræn, så er der et 21-tommer forhjul på, og det sikrer, at den er meget sporsikker, også når det går lidt fint for sig ude i mudder eller sand eller lignende. Stillet er et helt nyt trællis rørstil, som er bygget op til både at kunne håndtere noget groft kørsel ude i terræn, og også at bære både bagage og passagerer. Det har en kraftig bagramme. Ved os bagover, så har vi et 17-tommer baghjul, og her vil de hardcore entusiaster vil sige, hvorfor 17-tommer? Og det kan vi godt begynde lige at kigge lidt på, fordi den her den er ikke bygget til hardcore offroad entusiaster. Den her motorcykel er bygget til folk, der gerne vil ud og køre lidt ude i terrænet, men som også bruger meget tid på asfalt. Jeg vil sige sådan, at det område, vi bevæger os i her, det er, hvis du sådan kører en 60-70% af din tid på asfalten, og de sidste 30-40% uden for asfalten, så er det her en motorcykel, der er lige til dig. Hvorfor er det så det? Jamen, i stedet for at kigge 100% på offroad, så har Kawasaki gjort nogle ting her. De har bevæget motoren ned i stillet. Vi får et lavt tyngdepunkt. Det går lidt ud over frihøjden, men omvendt så går det meget ud over, eller har en positiv indflydelse på hvordan du manøvrerer motorcyklen, både på asfalt, men også ude i terrænet med det her lavere tyngdepunkt. Så skal du op og hoppe over træstubber og sten og så videre, så vil du måske synes, den har lidt for lav frihøjde, men omvendt, hvis du kører lidt mere bare, hvad kan vi sige, almindelig offroad, så er det her tyngdepunkt faktisk rigtig, rigtig fint, og så er det ok med en lidt lavere frihøjde. Hvis vi bevæger os op foran her, så kan vi se, at her på SE-modellen, der har vi en TFT-farveskærm, og vi har lækre håndbeskytter, der er forstærket med metal, altså de kan også godt lige klare en tur ned, hvis man skal være så uheldig at tabe. Vi har ABS, der kan skrives fra, så når man kører på grus, så har man jo ikke lyst til at have ABS, fordi den forlænger simpelthen ens bremseevne. Når vi kører på grus eller i terræn, så vil vi gerne kunne blokere hjulene, så vi bygger noget op foran hjulene, der er med til at få motorcyklen ned i fart. Så har vi et højt monteret fatbar styr her, der både er bredt og kraftigt, så vi har godt styr over tingene, også når det går lidt vildt for sig. Op foran har vi over instrumentering sådan en multibar her, man kan montere forskellige ting, telefonholder eller GPS eller lignende. Og vi har et højt kåbeglas, der kan justeres i 3 positioner. Hvem er den her motorcykel så bygget til? Altså de hardcore entusiaster, offroad entusiaster, dem der virkelig kommer ud og kører vildt. Det vil sige, at motoren er for lavt placeret, og det går ud over frihøjden, og baghjulet er kun 17 tommer, og det kører man ikke rigtig offroad med. Så dem er den ikke til. Men den er måske til de 95% andre, der ligesom mig nyder en tur ud af TET-ruten med de udfordringer, der nu er der. Men også gerne vil have en motorcykel, der er god til at komme hen til TET-ruten, hvor du kører godt på de små veje og kører egenskaberne i orden der, til de små sving og så videre på asfalten.
men så også gerne vil have en motorcykel, der kan klare udfordringen, når vi kører ud på TT. Jeg kommer helt sikkert til at være at finde ude i det ganske land, og måske også i Europa næste år på sådan en her. Jeg har kørt Norge, Sverige, Danmark og Polen på min Versus 300, TT-ruten vel sagt, på min Versus 300, så den her den er perfekt step op for mig. Noget mere power og mere egen ude i terrænet i min Versus 300, men uden at det går for meget ud over køreegenskaberne, sådan at når jeg skal hen til ruten, så er det faktisk også en fed tur. Så har du også det form for behov, hvor du også både vil nyde asfalten, måske også lidt bykørsel, hvis du bruger den til commuting, kan klare en tur på motorvej, men også er super fed, når du kommer ud på terrænet, så er det her måske også noget for dig.